Vivaøvelse. Åndedræt og lille afspænding. Sæt dig godt til rette på en stol med hænderne hvilende på lårene eller i skødet. Og begynd at fokusere på dit åndedræt. Træk vejret helt ned i maven. Og tøm lungerne helt for luft, mens du puster ud. Du kan prøve at følge min rytme. Gør klar til at trække vejret ind. 1, 2, 3, 4 og pust ud. 1, 2, 3, 4. Træk vejret ind. 2, 3, 4. Pust ud. 2, 3, 4. Fortsæt selv med hele opmærksomheden rettet mod dit åndedræt, mens du tæller. Du mærker, at du bliver mere rolig og afslappet, mens du fokuserer på åndedrættet. Måske har du allerede lukket øjnene, eller du tænker på at lukke øjnene, samtidig med fuld koncentration om dit åndedræt. Ved at bede dig om at flytte dit fokus til dine hænder og underarme. Om lidt siger jeg nu, og så knytter du begge hænder hårdt og spænder musklerne i underarmene. Så du mærker spændingen og kun tænker på spænding. Du er klar til at spænde og spænder nu. Hold spændingen. Knyt hænderne. Hold spændingen. Og slap af. Læg mærke til forskellen på spændende muskler og afslappede muskler. Flyt nu fokus tilbage til dit åndedræt igen, hvor du trækker vejret helt ned i maven. Du kan mærke, at maven bliver pustet ud, fordi lungerne bliver fyldt med luft, når du trækker vejret ind. Og tøm lungerne helt for luft, når du puster ud. Jeg vil bede dig om at gøre dig klar til at knytte hænderne hårdt en gang til og spænde musklerne i underarmene. Og vi er klar nu. Knyt hænderne. Hold spændingen. Hold spændingen. Og slap af. Lad spændingen forsvinde. Fingrene er løse. Musklerne i underarmene er afslappede. Måske mærker du det også oppe i overarmene og skuldrene. Nu flytter du fokus tilbage til åndedrættet igen. Det dybe, rolige åndedræt. Nu skal du til at afslutte træningen for denne gang. Om lidt, så tæller jeg ned fra 5 til 1. Og når jeg når 1, er Viva-træningen forbi, og du vender tilbage til her, hvor du er nu. 5,
Føler dig rolig. 4. Rolig med selvtillid. 3. Rolig selvtillid. Mere vågen. 2. Vågen. Veloplagt. Med viva. 1. Øvelsen er forbi. Og kom tilbage hertil, hvor du er nu, i dit eget tempo. Må din viva være med dig.